Hej alle sammen. Jeg synes, jeg vil samle lidt op på året, der er gået. Lidt sådan, så vi har noget at bruge her i vores juleferie eller vinterferie, alt efter hvor meget vi nu hver især har. Det er jo forskelligt, om man er ansat eller er selvstændig. Jeg synes, nogle af de ting og de højdepunkter, der har været vigtige i år, har været det her med dine børn og deres selvværd. Hvordan hjælper vi dem til at få det meget bedre og have det godt? Og noget af det, som jeg synes er meget vigtigt, det er at spørge børnene. Hvordan har du haft det i dag? Hvordan er det i din verden? Hvad er det, der sker for dig? Og brug tid på at vente på, at de egentlig formulerer deres liv. Sådan også formulere, hvad de har oplevet, og hvordan det har været for dem at være dem den dag. Noget af det andet, der har været vigtigt i det her år, har også været at huske at spørge om hjælp. Hvilket er endnu mere vigtigt nu her i slutningen af året. For utrolig mange glemmer helt at bede om hjælp. Og det er ikke fordi, man ikke vil bede om hjælp. Det er fordi, man tænker, at de andre har mere end rigeligt at se til. Så vi skal da ikke forstyrre dem. Vi skal da ikke bede dem om noget. Men du har måske brug for hjælp. Du har måske brug for, at der er en, der tager franske kartofler med til juleaften. Du har måske brug for, at der er en, der tager støvsugeren. Fordi i vores forsøg på at sørge for, at andre ikke bliver stresset, kan vi måske selv blive rigtig, rigtig stresset. Og ligesom et smil, det smitter, så smitter stressen også, når gæster møder ind, og venner kommer til det ene og det andet. Så forsøg at bede om hjælp. Du kan altid bede om hjælp i den form af, hvis du kan overskue det, vil det være super dejligt, hvis du tager franske kartofler med, eller ja, ofte så er der jo en svigermor eller en mor, der rigtig gerne vil hjælpe med noget. Og tit går de også i vejen i køkkenet. Tit er det for meget, man føler næsten, de overtager ens hjem. Tag at sætte lidt regler. Tag at sige tak svigermor eller tak mor, men den her sovs, den står jeg selv for. Det er dejligt, du har taget anden med. Uddelegere lidt de opgaver, der gør, at også du får en fantastisk juleaften. Fordi hvis du har børn, så er det faktisk endnu mere vigtigt, at du får en fantastisk juleaften. Fordi at så er det også deres fantastiske juleaften. Nå. Så bed om hjælp. Det kan du gøre fra dine medmennesker, men det kan du også gøre fra engle på den anden side. Bed dem om at hjælpe dig med at finde de gode tilbud. Bed dem om at guide dig hvorhen du nu er bedst at være, også arbejdsmæssigt og personligt. Det vil sige, den måde man gør det på, er jo ved at sige, jeg ønsker at købe til Andreas fingerskateboard. Hvor finder jeg det billigst? Og hvis du føler dig draget af Netto, hvis du synes, du kører forbi Netto hele tiden, eller Netto gentager sig en samtale eller en reklame, så er det Netto, du skal besøge. Hvis du føler, at det er Føtex, selvom det virker måske lidt skørt for Føtex sjældent er billigere end Netto, så besøg det. Det kunne være, at du møder et menneske, der lige præcis har det. Det kan være, at der er en anden grund til, at du lige skal besøge Føtex. Prøv at lytte lidt efter den guidning, du får. Det er, når tingene gentager sig meget og ofte, så er der nogen, der prøver at fortælle dig noget. Noget af den her slutning af året, noget af den tid, vi er i nu, hvor der er mørkt udenfor, og der er vådt, og der er koldt, er det endnu vigtigere, at vi starter varmen indeni ved hinanden. Det er ualmindeligt vigtigt, at vi prøver at finde rummelighed over for vores medmennesker og deres svære tid. Det vil sige, viser vi rummelighed, får vi jo nøjagtigt det samme tilbage. Så det at elske hinanden, og det at have kærlighed, er jo ikke for sjovt, at kærlighed er ærlighed uden k, eller med k. Lidt sjovt. Det er rigtig skægt, at vi som mennesker egentlig kan leve af kærlighed. Og vi giver hinanden noget hver dag. Så jeg håber, at du vil starte et smil hos den, du går forbi, om du kender den eller ej. Jeg håber, du vil være og sige tak på sådan en rigtig tak måde, når du går ud af en butik. Fordi dem, der kommer på arbejde i Salling og Magasin og alle de andre butikker, arbejder virkelig meget lige for tiden, for at du kan købe dine julegaver. Så vær opmærksom på, at de er måske lidt stresset, de er måske lidt presset, de har måske ikke noget frokost. Prøv at finde forståelsen for de mennesker, du møder. Noget andet, vi også har lært i år, er at være opmærksom på, at alle de mennesker, vi møder, når de provokerer os eller gør os glade, eller hvilket som helst humør de gør os, er et spejlbillede af os selv. Så tag dine medmennesker som den rene selvudvikling.
Det er lige før, det er bedre end at gå til psykolog eller noget som helst andet. Når du møder et menneske, der er sur eller højt råbende, og det provokerer dig i en måde, hvor du bliver irriteret eller opmærksom på det, så er det fordi det menneske spejler noget i dig, du enten har i overdrev eller underdrev, eller egentlig er indirekte opmærksom på, at du er irriteret over ved dig selv. Tag det som en gave, i stedet for at blive sur på dem. Vær taknemmelig for, at de egentlig gider prik til dig, så du udvikler den del af dig. Jeg håber og ønsker, at 2013 er et år, hvor vi sender kærlighed og healing, hvor vi er opmærksom på hinanden og ikke kun os selv, men også er opmærksom på, at for at have rummelighed og kærlighed til andre, er vi nødt til at modtage det og sige tak, og vi er nødt til at tage imod hjælp, for at kunne tillade os at give hjælp. Så rigtig glædelig jul. Og fra mit hjerte, jeg ønsker jer alle et fantastisk nytår. Tak fordi I har været med i år. Jeg håber, I kommer med spørgsmål til næste år, og jeg glæder mig rigtig meget til at svare på dem. Hej.